skal jeg lave lær og lave gymnastik. #1. Og ja, i dag der skal vi lære at lave en hoftebøjet salto. Jeg ved godt, der er mange, der kan det, men der er også nogle, der ikke kan det. Så ja, vi starter lige med at strække ud. Og med det så laver jeg bare et par udstrækningsøvelser. Ja. Jeg har ikke lyst til at lave sådan noget, men sådan det. Så det første jeg gør, det er at lave en koldbytte. Simpelthen. Så ja, det kommer lige nu. Det må meget gerne være med tydelig, bare sådan lige, så jeg ved det. Ja, altså jeg kan sådan ikke se til livet herfra og derhen. Men det ser mig lave en koldbytte, så jeg tænker, at det gør sådan ikke så meget. Ja. Næste trin det er simpelthen at lave en hoftebøjet koldbytte. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan, hvor man har strakte ben. Jeg kan lige prøve at vise. Strakte ben. Strakte ben. Jeg kom lige i tanke om at vise mit outfit. Så ja, til start med har jeg bare, tror jeg, nogle H&M-sokker. Så har jeg sådan nogle her sko, jeg har fået julegave. Så har jeg sådan en brugshorts. Lille bum. Og så har jeg bare sådan en bluse fra H&M. Så det er ikke det helt store, men ja. Hoftebøjet, I kan lige se mig lave en. Og husk at gøre det et par gange. Lave en koldbytte et par gange, så ja. Nu kommer den hoftebøjet. Ja. Så hoftebøjet koldbytte, nu skal I til at lave en salto. Og ja, alle ved nok, hvad det er. Det er, hvor man sådan laver en koldbytte, når man hopper, og så laver en koldbytte. Så ja. Nu kommer der en salto. I kan lige se hoppet. Ja! Og laver. Nu kan I se hele saltoen. Nu er det simpelthen blevet tid til, at I skal lave en hoftebøjet salto. Og hvis I ikke rigtig tør det endnu, så lav de salto et par flere gange og hoftebøjet koldbytter. Og ellers skal I bare springe ud i det. Jeg vil bare gerne lige hurtigt sige, altså I kan godt lande på benene, men det er der ikke særlig stor sandsynlighed for, I gør, og det kan jeg altså heller ikke endnu, så ja. Nu kommer den hoftebøjede salto. Det var så lige denne her video. Husk at like, kommentere. Jeg må også meget gerne abonnere. Og hvis I ikke kunne lide den her video, så må jeg meget gerne dislike. Og så ved jeg, at jeg ikke skal lave gymnastik. Så ja, like. Hvis I kunne lide den video. Så med på næste video. Hej hej.